Hey Becker Kønner, du har lige kørt din første VM, din første VM-løb i det hele taget, men først og fremmest skal jeg lige få spørge dig om, hvordan havde du det, da du vågnede i morges forud for det løb her? Jeg havde det rigtig godt. Jeg havde sovet godt, og jeg var glad, og jeg glædede mig, så det var mega fedt. Og hvordan følte du egentlig, at det så gik derude i dag? Jeg føler det ikke rigtig godt. Jeg føler, at jeg kørte op til mit bedste, så det er bare mega fedt at ramme dagen med godt humør. Så, ja. Du mister 4 minutter til Allan van Dijk, som selvfølgelig er en af de bedste enkeltstartsryttere i verden. Hvordan har du med den afstand, som der trods alt stadigvæk er op til de bedste i verden? Det har jeg det faktisk fint med. Jeg havde tænkt lidt, at det kunne være, at hun kom og overhældede mig, men jeg kom lige akkurat i mål, uden hun hentede mig, så det var jeg rigtig godt tilfreds med. Kan du ikke tage mig igennem dit løb? Der er selvfølgelig rigtig mange tilskuere derude i dag og en flad rute. Hvordan gik det for dig derude fra start til slut? Jamen, jeg føler, det gik godt. Jeg kom godt fra start. Jeg kom godt igennem det første tekniske stykke igennem byen, og så var det bare de lange lige stykker, og det gik rigtig godt. Jeg var god til at få hovedet ned og bare køre mit eget tempo, så det var rigtig fedt. Hvad gik egentlig igennem hovedet på dig, sådan, da du kommer ind over stregen herinde, og der er blandt andet dansk flag med 300 meter til mål, rigtig mange mennesker herinde? Hvad synes du om det hele her, da du kom op af opløbsstrækningen? Altså, jeg så overhovedet ikke det danske flag, men det er mega fedt, de kommer ned og hæpper. Det var mega fedt, og alle råber bare, det var sindssygt fedt. Ja, det gør lige, man kan presse den det sidste. Så er mega fedt. Ja, du var jo til EM her for nylig. Hvordan adskiller det så egentlig at være til et VM så her for første gang? Jamen, der er mange flere mennesker og langs hele ruten. Der bare står bare folk og hæpper, og små børn, der skriger, og det var bare, ja, mega fedt. Og hvordan ser du så frem til resten af ugen her? Nu venter der selvfølgelig et linjeløb også. Jeg ser rigtig meget frem til det. Også bare at være i den danske lejr og nyde hinandens selskab og ligesom støtte hinanden og komme godt igennem træningen til det næste løb, vi skal køre. Tak skal du have.